Ja, så vil jeg gerne have lov til at byde velkommen til alle jer, der sidder og følger med på vores livestreaming på Facebook og på YouTube. Vi er i gang med programmet og Danstop-scenen, og hvor vi skal til at lave nogle optagelser, og det er ikke helt, som det plejer at være, på grund af coronasituationen. Der er ingen publikummer her i boksen i Holbæk i dag, og kunstnerne de vil udføre alle deres fire numre i stræk, og så er de færdige for i dag. Kaffepausen, som vi plejer at holde, de må nok drikke kaffe i mellemtiden her, de forskellige her. Der bliver ikke nogen kaffepause her, fordi at vi kører direkte i dag. Der bliver et lille sceneskifte, men det finder vi også ud af, hvordan vi gør det. Og jeg vil sådan set bare byde jer velkommen her til en dejlig eftermiddag med en masse dejlig musik. Jeg ønsker jer en rigtig god fornøjelse med dagens optagelser. Guitar. Vi har Christer på trommer. Vi har trommer og guitar, ja. Og mine damer og herrer, skal vi ikke bare byde velkommen til CB Roller Skate. Og det første nummer, vi vil spille, den hedder En pragtfuld dag, som har dansk tekst af Karen. Bare en pragtfuld dag,
Vi skifter lige lidt. Ja. Ja, og den næste sang, som vi vil præsentere, den handler lidt om at blive forladt. Og den hedder Sorgen er livet lige nu. Ser ud som jeg har dræbt. Det gør ondt, så lad mig være, for min verden gik i tur. Jeg går bare rundt og græder, sådan er livet lige nu. Kunne du tænke dig at vide, hvorfor jeg nu sidder her? Ja, jeg spørger mig selv så ofte, om det hele gerne vil spille af grunde, jeg for længst har glemt. Some.
fortsætter lige med en enkelt til, når himlen bliver blå igen. Ready? Når engang min himmel den bliver blå igen, og ingen skyer findes på min vej. Når engang min himmel den bliver blå igen, kommer du hjem og bliver her hos mig. Alle dine smil, dem så lige her, mens vi lige får ryddet scenen, så sætter vi lige et nummer på med Brian Nygaard, der synger nummeret Den Bedste Pige. Det er fra optagelserne, som blev lavet her i Boksen i Holbæk her i februar måned. Der er masser af piger, der blot ønsker penge og biler. De er dejlige, flotte og varme, og se hvor de smiler. Men når tegnet drengen er tom, løb så hovedet og prøv at se dig om. Ligesom ved et trylleri er kærligheden forbi. Den bedste pige du kan få, er hende du kan stole på. Neglelak og smart makeup, lækre lammer, rand og hånd. Den bedste pige du kan få, er hende du kan stole på. Søde smil og flot figur, betyder ikke spor.
med hinanden. Når til sidst han slender hjem, de så mærkt, at man næsten må føle sig frem. Trods på sit ringe held, tænker man vide sig selv. Den bedste pige du kan få, er hende du kan stole på. Neglelak og smart makeup, lækker larmer.
Ja, Nygaard, og det var med nummeret Du den bedste. Nu skal vi byde velkommen til Riise Larsen. Riise er konservatoruddannet musikpædagog fra det Kongelige Danske Musikkonservatorium. Derudover så er hun sangerinde, sangskriver med genren pop, folk, og teksterne er på dansk. Igennem årene har hun været frontfigur i forskellige coverbands inden for pop, rock og country-genren. Men nu er Riise begyndt at tage ud og optræde solo, og nu med hendes egne sange, som er i fokus. Mine damer og herrer, lad os give en stor hånd til Riise Larsen. Jeg vil gerne spille en sang, som handler om at skulle tage afsked med en rigtig god ven, men at vide inde i sig selv, at et eller andet sted vil man altid blive ved med at være venner. Den hedder Som et skib. At forudse, vi var som en ring, alt kunne ske. Der var ingen grænser for de vilde idéer. Vi kunne gøre alting sammen nu og her. Thank you.
Tusind tak. Så vil jeg godt spille en sang, som handler om, hvornår det er, vi går fra at være uskyldige børn, som det er så synd for, hvis ikke de har det godt, til at blive skyldige voksne, som har ansvar for, hvordan vores fortid påvirker os. De uskyldige børn. Rulleskøjter på asfalt. Frosten er næsten væk. Arealen er ikke at falde. Hængesten i næsten smeltede sne. Spark den fra forsigtig. De uskyldige børn, hvornår og hvor går, og disse skyldige voksne med ansvar for alt det der var. Lille X hånet og går altid for sig selv. Hun bygger nok erfaringer op, der på sigt ikke giver det største held. Lille Y har uansvarlige forældre, men er så kryd og uden et knyt lukker han ned for enhver tillid. Uskyldige børn, hvornår og hvor går, og disse skyldige voksne med ansvar for alt det der var. Er det lov vi fylder 13 eller 18 eller 23 eller 30 eller 55 hvornår stakkels forfulgte udfrosne Lilian til en dårlig voksen, og hvornår går uovervindelige kind mod alle her næv som en tot. Tak. Så har jeg en sang, der er inspireret af en gang, jeg stod et sted tæt, hvor jeg er vokset op. Og det var om aftenen, det var mørkt, og det regnede, og det var iskoldt. Jeg stod og kiggede op i den der lygtepæls lys, og så jeg alle de der regndrupper, der bare væltede ned. Men på en eller anden måde, så var det utroligt smukt, fordi det mindede mig om en hel masse ting, der havde været dengang. Og det blev inspireret til den her sang, og den hedder Mindernes Allé. Det regner udenfor i mørket. Jeg står her midt i blandt dråber, der falder og lander som vand. I lygteskærets lys er alle dråber grå. I fuld fart ned for gå i stå. Jeg er en blød i regnen, men jeg føler bare kærlighed. Tak er en
allé, føler jeg mig hjem. En ser melankoli, et godt sted at læse. Og gnist, vi fuldtes ad på vejen til vejen skildes. Ja, ja, ja. Om hinandens allé føler jeg mig hjem. En sær melankoli, et godt sted at længes. Så vil jeg gerne spille en sang, som er en hilsen til nogle af dem, der ikke længere er her på jorden. Den hedder Er du mund en stjerne? Hvorfor var du ikke hos mig, da du kunne have vist mig vej? Og hvorfor var jeg ikke der, hvor jeg måske kunne have revet dine fjer? Yeah.
Tusind tak. Det var så Riise Larsen. Så skal vi hilse på en kunstner, som det efterhånden er længe siden, der har været med her på Danstop-scenen. Det er nemlig Jens Ove Lund, eller som de fleste nok kender ham, det er Jotlund fra Studsgård. Jens Ole udgav for snart en del år siden et ny markedssang til Egeskov Marked. Det er en sang, som handler om alt, der sker på en markedsplads. Men nu har Jens Ove igen været en tur i studiet, og har indspillet to gamle danstopnumre. Og dem tror jeg, vi kommer til at høre her i løbet af dagen. Jens Ove bliver også tit spillet på DR's P5. Mine damer og herrer, lad os sige velkommen til Jens Ove Lund. Tak. Så vi kan bare gå på. Honning i havens blomsterbed, den søger efter føde, og den kan blive ved. Den blive søger lykke, hun søger kærlighed, og hun vil altid rykke for mandens særlighed. Men det fandtes ingen fjold som det fjold som mig, som det fjold jeg var på dig. Og der fandtes ingen pige som det pige der kunne gøre det mod mig. Der fandtes ingen lige til det du tilbød mig, og der fandtes ingen kærlighed som den for dig og mig. Havfisk, den dykker hurtigt ned. Den søger efter føde, og den kan blive ved. Men jeg søger lykke, jeg søger kærlighed, og jeg vil altid rykke i en særlighed. Men der fandtes ingen fjold som det fjold som mig, som det fjold
alt var på dig. Og når fandt sin pige, som det pige der kunne gøre det mod mig. Der fandt sin en lige til det, du tilbød mig. Og der fandt sin en kærlighed, som den for dig og mig. Som det fjolte som mig, som det fjolte alt var på dig. Og der fandtes ingen pige, som det pige der kunne gøre det mod mig. Der fandtes ingen lige til det, du tilbød mig. Og der fandtes ingen kærlighed, som det for dig og mig. Så skal jeg lige over og hente min hat. Er det kokkepigen, der kommer her? Godt. Cowboy-pige, jeg er din cowboy-mand. Der findes sig din lige i hele dette land. For vi to holder sammen, vi skilles aldrig af. Når du er ved min side, så er jeg altid glad. Min kære, du er solen, der skinner i mit sind. Lad holde dig i hånden, et kærtegn på min kind. Du visker mig i øret, igen og så igen. Vi synger altid sammen, du er min hjerteven. Hver morgen, når jeg vågner, så tænker jeg på dig. Du giver mig så meget af lykken på min vej. Du får mig til at smile, du skænker mig dit mod. Du er min flotte pige, og du er så kær og god. Min kære, du er solen, der skinner i mit sind. At holde dig i hånden, et kærtegn på min kind. Du visker mig i øret, igen og så igen. Vi synger altid sammen, du er min hjerteven. Det er en cowboys liv i dag. Men vi er født i byen, vi går i ro og mag. Vi kæmper hårde kampe, men uden skyderi. Vi har så meget andet, vi hellere vil give. Min kære, du er solen, der skinner i mit sind. At holde dig i hånden, et kærtegn på min kind. Du visker mig
godt i din årsår igen. Vi synger altid sammen, du er min hjerteven. Min kære, du er solen, der skinner i mit sind. At holde dig i hånden, et kærtegn på min kind. Du visker mig i øret, igen og så igen. Vi synger altid sammen, du er min hjerteven. Og så skal vi høre, den næste, det bliver nemlig jodleren fra Stusgård. Og jodleren, det siger de, det er mig. Der er mange, der tager ud og træder op i Danmarks land. Men ikke alle, de kan jokle som en jokler kan. Og publikum, de smiler, og de bliver i godt humør. Jeg jokler glædeligt ud, som jeg har gjort så ofte før. Som en blomstrende sjæsby. Vi husker på de gode minder og nyder dem som en gudgammel by. Ja, kærlighedens her du finder, tænker på den gang du blev min. Jo, født om broren af den jyske muld. Det var en dejlig gave, fyldte mig så tidligst fuld. Her har vi vandret hånd i hånd og fundet håb og tro. I vores fantasi vi byggede en gylden bro. Som en blomstrende jasmin. Vi husker på de gode minder og lyder dem som en gudgammel vin. Ja, kærligheden her du finder, tænker på den gang du blev min. Tak skal I have. Så skal vi have et nummer, der hedder Lille Fugl, i en gammel nummer fra The Comets, fra Dansk Toppens 10, da det kørte på P4. Og jeg synes, I skal prøve at lytte til den, fordi det er en dejlig nummer, synes jeg selv. Det var derfor, jeg tog den med. Ved min
vinter sidder du, kære lille fugl. Bygger dig en redemue, kære lille fugl. Lille fugl, du er fri, du er fri. Siller her på dine år, Gimbalos og Slå. Fire æge og Ølgård, håbløs kold og grå. Lille fugl, du er fri, du er fri. Lille fugl, flyver skal sted, tag min hilsen, bring den med. Lille fugl, flyv rask af sted, tag min hilsen, bring den med. Lille fugl, bring den med. Jeg har skuffet far og mor, jeg var underslim. Jeg fortryder, hvad jeg gjorde, jeg var ond mod din. Lille fugl, du er fri, du er fri. I en der var troen mig, ventet år for år. Og hun er gået sin egen vej, alting gik i sko. Lille fugl, du er fri, du er fri. Lille fugl, flyv rask af sted, tag min hilsen, bring den med. Lille fugl, flyv rask af sted, tag min hilsen, bring den med. Lille fugl, bring den med. Præsten kom forbi i går, venlig, rar og klog. Han læste mig i fadervår fra din gamle bog. Lille fugl, du er fri, du er fri. Åh, hvor blev mit liv dog af, det er svært at se. Nu vil jeg lære min sidste dag, vil at der skal ske. Lille fugl, du er fri, du er fri. Tusind tak. Tak skal I have. Det store publikum, der er her i dag, det er dejligt. Jeg vil sige noget til en fyr, der var for fræk.
men jeg fik så mange klø, jeg siden holdt mig væk. Oh, hvorfor går Louise tilbage? Hun ved, det er farligt, ja, det er sjæl for valg. Bliver hun beruset, mund hun ryger tjal. Hvorfor går Louise tilbage? Nu går jeg sjældent ud, rundt til Sankt Hans. Så står jeg der og brummer med på. Så hun er lige så stille smuttet hen til Vandbrokron. Åh, hvorfor går Louise tilbage? Hun ved, det er farligt, ja, det er sjæl for valg. Bliver hun beruset, må hun ryge og tjal. Åh, hvorfor går Louise tilbage? Thank you.
Vi siger tak til Brian Nygaard med nummeret Hvorfor Louise går til bal. Det er jo et gammelt bamseklassiker. Nu tager vi et smut til København, hvor vi skal hilse på en kvinde med jyske rødder, nemlig Mette Kirkegaard. Mette spiller en genre, der kaldes nordisk amerikaner. Det er et mix af country, folk, pop og nordiske toner. Genremixet det fik beskrivelsen nordisk amerika en gang. Hun arbejdede sammen med en producer i Tyskland nede i Berlin. Det er snart 10 år siden. Mette kan bookes som solo, duo eller trio, og hun har udgivet i alt 3 albums, 2 EP'er, 4 singler, og det er med danske og engelske numre. Seneste album, det hedder Simple Matters, det har fået flotte anmeldelser i både Politikken og i musikbladet GAFA. Mine damer og herrer, lad os byde velkommen til Mette Kirkegaard. Det er jo en mærkelig tid, vi lever i. Inden i byen, der ser jeg, at lejlighederne er til salg. Værtshuset er lukket, og intet er ligesom før. Og ved I hvad? Før den her pandemi, der havde jeg også utrolig meget lyst til at tage uden for byen. Og på et eller andet tidspunkt, så fik jeg lyst til at tage helt op til Island. Og nu kommer der en sang, der hedder Norskehavet. Jeg har kørt med reservenøglen, jeg har låst min ydre dør. Er nu ombord på Hirtshalsfærgen, jeg gider ikke at høre mere. Jeg tager et break fra cykelbyen, langt væk fra det metalske kit. Fra metroen og byggesyen, finder ro i et pludseligt skift. Jeg har sejler op mod Norske Havet. Det er, hvor søpapegøjen bor. Det er, hvor stjernerne lyser meget større over togen i hver en fjord. Jeg rejser over rolige bjerge og møder hjertets fødegang. Møder livets første uvær på en sejlads så smuk som lang. Kvinder kan være stærkere, og det er noget trygt. Når mandens styrke mærker, så står han fast uden nogen frygt. Og Jesus, han er fisker, og han kender søens gang. Og man kender sine slægter, har tillid til en sjælden sang. Jeg sejler op mod Norske Havet, hvor nordlyset bor. Hvor stjernerne lyser meget større over togen i Sadis fjord. Jeg rejser over rolige bjerge og møder hjertets fødegang. Møder livets første uvær på en sejlads så smuk som lang. Sine torsk, han siger, kys den bedte farvel. Og jeg slipper en af krogen, og jeg trækker noget større i land. Mens bølgen gør mig vågen i et åst og klart farvand. Om aftenen giver bjerget glød, og jeg ved, at den er til. Mødet med al godhed, frelsen. Den er mild. Jeg sejler op mod Norske Havet. Det er, hvor søpapegøjen bor. Hvor stjernerne lyser meget større. Her, hvor alle slængsel gror. Jeg rejser over rolige bjerge og møder hjertets fødegang.
første uvær på en så læs så smuk som land. Jeg sejler op mod norske havet, der hvor nordlyset bor, hvor stjernerne lyser meget større over togen i hver en fjord. Norske havet. Skal vi lige have en guitar her? Og tak fordi jeg må komme og spille her i boksen og med tv og det hele. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Jeg var for nogle år siden på Danstoppen med en dansk plade, der hed Trådløse Drømme. Der var et par numre. Nu skal I høre et nummer, der er nyere, som kun findes på engelsk. På engelsk hedder det Foreign Pines på min sidste plade, og jeg har så oversat det til dansk. Det er skrevet med en amerikaner, der hedder Johan Wagner. Og det handler også lidt om land og by, for det handler om at kaste sig ud i forelskelsen og simpelthen tage ud til kysten, ud igennem udkantsbyerne og bare ride på en forelskelse. Mørkets revne, et gammelt sår. Det minder mig om så underligt. Vi var høje på glæden, der forgår. Vi tog ud for at søge torden. Alt vi fandt var regn. Vi lod din kongkåd blive kaféen. Og så ventede vi på et blev skrevet over tre møder med en amerikaner, og det ene møde, det fandt sted i Austin i Texas, hvor jeg var
indkvarteret i et sted, der hedder The House of Songs. Og der mødte jeg også en ældre herre, som hedder Kostas Lazaridis, som er kendt i Nashville som en sangskriver. Han har skrevet sange med The Mavericks, med George Strait, country-sangeren, og Patsy Cline. Og jeg var så heldig, at han tog ophold i The House of Songs. Og på sidste dagen siger han til mig, Mette, show me two of your songs. Og det gjorde jeg så, og det endte så med, at de blev skrevet færdige, og de er så kommet med på mit album, Simo Mattes. Og det skete ved, at han inviterede mig til Montana igen. Og så halvandet år senere tog jeg op til Montana og skrev med ham. Og så efter det tog jeg tilbage til Austin og indspillede en plade. Lang historie. Men I kender godt den følelse, hvordan man har det, når man ved, at der er sket noget stort her. Og sådan havde det, da han tog afsted fra The House of Songs. Og jeg tænkte, husk nu de gode øjeblikke. Det er det eneste, vi har. Resten, det må vi bare glemme. Ja, og nu vil jeg så, og det var så en af de sange, der også er på den plade. Og så er der også nogle andre øjeblikke, og dem kommer vi så til nu. Og det er fra en EP, den hedder Det Rette Sted, og det kommer nu. Winston plejede at læse her. Nu kommer folk for at drikke og sidde på de røde hårsæder fra Amerika. En mand i døren tog imod mig med et smil. Hans tatoveringer overraskede. Endnu en turist i eksil. Han pegede på reolen visne omslag. Et møde forsvandt, og nu sidder jeg her alene som det sidste skum fra fadet. Det er vildt så sandt, som tingene udvikler sig. Det er den samme situation igen og igen. Måske er jeg i gang med at lære, at det jeg tror er forkert faktisk er et rigtigt sted at tage hen. Dørmanden efterlod en kone i Sverige. En kone, jeg er barn et sted. Jeg er min egen historie. Manden, jeg skulle have mødtes med. Jeg undrede mig over en dunkende bas. Jeg kunne have købt en billet til jazz. Vi er som to brugte glas. Det er vildt så sandt, som tingene udvikler sig. Det er den samme situation igen og igen. Måske er jeg i gang med at lære, at det jeg tror er forkert faktisk er et rigtigt sted at tage hen. Jeg fulgte min nysgerrighed som en natsværmer mod lyset. Men jeg er stadig her, jeg er stadig her. Det er vildt så sandt, som tingene udvikler sig. Den samme situation igen og igen. Måske er jeg i gang med at lære, at det jeg tror er forkert. Måske er jeg i gang med at lære, at det jeg tror er forkert faktisk er et rigtigt sted at tage hen. Thank you.
egentlig... Jeg har jo så min allerførste single, jeg lavede, den var på engelsk, og den handlede om en af de ting, som vi danskere måske ikke altid er så gode til, og det er at hilse på en, vi ikke kender. Og tænk nu, hvis den, som vi ikke får hilst på, pludselig viser sig at være manden eller kvinden i vores liv. Og det skrev jeg en sang om, og den har jeg oversat til dansk. Den hedder På en café. Jeg mødte dig på en café, et sted jeg aldrig går. Traf dig på en skillevej, et sted jeg ikke forstår. Stille kaldte jeg på dig, ven. Ser jeg dig mon atter igen? Lyse stemmer og englesang så kønt. Lyd på læber og melodien er begyndt. Jeg sad ved et rundt bord lavet af cedertræ, mens regnen roligt faldt ned i kvarterets allé. Stille kaldte jeg på dig, ven. Ser jeg dig mon atter igen? Lyse stemmer og englesang så kønt. Lyd på læber og melodien er begyndt. Som årene gik, rejste jeg kloden tynd. Dybt du gik og rumsterede i mit sind. Stille kaldte jeg på dig, ven. Ser jeg dig mon atter igen? Lyse stemmer og englesang så køn. Lyd på læber og melodien. Så en dag mødtes vi på den samme sti. Jeg greb min chance og sagde ordene pludselig. Stille kaldte jeg på dig, ven. Ser jeg dig mon atter igen? Lyse stemmer og englesang så kønt. Lyd på læber og melodien er begyndt. Lyse stemmer. Så køn lyd. Thank you.
Vi skal nu hilse på Anne-Katrine Tove, som er opvokset i en rigtig showbiz-familie. Hendes mor var den kendte skuespillerinde, Birte Tove. Anne-Katrine har optrådt siden hun var ganske lille, og hun har udgivet sin første, eller hun udgav sin første single, det gjorde hun i 2008. Siden er det blevet til et utal af singler og to albums. Anne-Katrine Tove, hun vandt Dansk Top Talent 2013, og det var over i Herning. I dag, der vil Anne-Katrine præsentere to nye singler. Hun har lavet en, der hedder Hånd i Hånd, og Et Stik for Corona. Det er sange, der er skrevet her i en coronatid, hvor der har været fokuseret på fællesskabet. Sangen Et Stik for Corona, den er simpelthen så ny, som den overhovedet kan blive, for den blev hun færdig med at producere i nat, omkring kl. 02.00, så det må man sige er rimelig nyt. Og singlerne er blevet produceret af Jan Lysdal. Mine damer og herrer, lad os sige velkommen til Anne-Katrine Tove. Tusind tak, og hej derude. Som sagt, så er mit navn Anne-Katrine Tove, og jeg står her med en helt ny hånd, der lige nu... En helt ny hånd? Det er den, den hedder nemlig Hånd i Hånd. Et helt nyt nummer, produceret af Jan Lysdal, som hedder Hånd i Hånd, hvor jeg som sagt har valgt at producere eller fokusere på fællesskabet. Den er lige nu testet på Dansktoppen, og jeg håber rigtig meget, I vil tage imod den. Her kommer Hånd i Hånd. Lige at bagger musikken på. Tiden den går, klokken den slår. Har vi nået hvad vi ville år efter år? Tog du ansvar for noget, eller gik du i stå? Sig mig, så du mod himlen slå. Fremtiden venter, stol du blot på. Der er meget at hente, hvis vi sammen kan gå. Hvis vi falder og slår os, kan der blive et sår. Men vi ved, at det hele er hver skridt, som vi går. Vi finder vej, vi finder trøst. Vi lader drømmen tage fat om at ind og skat. Det som vi tror åbner kroppen, når vi går hånd i hånd. Alle vores tanker kan spire og gro. Vi kan alle gå vej, finde lyset og tro. Det kan føles op ad bakke, men ved du min ven, at med hjertet på plads kommer roen igen. Vi finder vej, vi finder trøst. Vi lader drømmen tage fat om vores inderste skat. Det som vi tror åbner kroppen, når vi går hånd i hånd. Ja, vi finder vej, vi finder trøst. Vi lader drømmen tage fat om vores inderste skat. Det som vi tror åbner kroppen, når vi går hånd i hånd. Væk med dumme tanker, vi kan ikke bruge dem. Tag den negativitet, tag jer på. Lad for hjertet det banker, følg de gode ting. Vi finder vej, vi finder trøst. Vi lader drømmen tage fat om vores inderste skat. Oh,
tusind tak derude. Det er jo... Vi må lige regne videre i et andet nummer. Den skal vi med. Tusind tak derude. Det er jo altid... Det er lidt specielt her i den her coronatid, hvor jeg som sagt har valgt at fokusere på vores fællesskab. Jeg synes, vi har været gode til at gå hånd i hånd, og jeg håber, at I vil give den en stemme på Dansktoppen. Se, min næste sang, jeg vil præsentere for jer i dag, er produceret af producer David Henriksen. Og den hedder Lad os tage de næste skridt, som også var titlen på mit sidste album. Det er en lidt speciel sang for mig, i det, der skete meget i mit liv. Sådan er det, når man lige pludselig mister en forældre. Og jeg skrev den, som jeg har gjort andre gange, med det formål at ligesom sige til jer og mig selv, vi skal videre, og derfor blev det de næste skridt, og det kommer her. Solen står op. Tusind tak. Se, den næste sang, jeg gerne vil have lov til at præsentere for jer i dag, har jeg måske haft lidt tanker på, hvad sker der, når vi alle sammen ligesom tager herfra. Og jeg tænker, jeg har i hvert fald kun tænkt mig at tage det bedste med. Og det kommer her, og den hedder, det er det bedste, jeg tager med mig. Ligger stille i nattens mulde brønder.
Tusind tak. Jeg håber, at I nyder det hjemme i stuerne. Se, den næste sang, det er simpelthen den, som blev færdig lige i går, eller skal vi sige lige i nat, ja. Og her står jeg, jeg ved det godt, og har sat make-up'en. Så, men den er simpelthen lige blevet færdig, og den kommer snart ud i radioen. Måske skal den laves om til en duet, det ved vi ikke lige nu. Men den er også skrevet her i en coronatid, og den har måske lidt satirisk, humoristisk udtryk. Det vil jeg lade jer om at bestemme. Her kommer i hvert fald et stik for corona, for nu skal vi jo alle sammen vaccineres. Lige om lidt. Noget batteri. Det håber vi. Den kan ikke lige mænd, computeren har lige fået ved. Er der nogen, der kan give dem en kop kaffe? Det kan være, det hjælper. Skal jeg lige gå og hjælpe? I et øjeblik.
Det er det, han dør for. Sammen. Det var sådan, hvad vi kalder teknisk uheld. Vi beklager. Men nu er backupen ved at være klar herovre, så håber I, vi tager godt imod den helt nye og kommende single, der hedder Et stik for corona, nu hvor vi alle sammen skal vaccineres. Den kommer her. Alt det vi gik og håbede på, forsvandt og tid gik i stå. Yeah.
tak. Det var simpelthen et stik for corona, og mit navn var Anne-Katrine Tove, og I kan læse mere og booke mig inde på annekatrinetove.dk. Tak for nu. Så skal vi have fat i orkestret, der hedder Fede Finn og Funny Boys. Og bare roligt, selvom jeg er fed, så er jeg ikke med i det orkester. Nu her til efteråret, der bliver de 20 år. De holder sig jo godt, de unge mennesker. Og i dag består, lige nøjagtigt i dag her på, i boksen, der består Fede Finn og Funny Boys af Judy Glasted,
Torben Ejlersen, og selvfølgelig har vi også Lennart. Ja, Fede Finn, som ikke hedder Finn alligevel. Siden 2003 der er det gået rigtig stærkt for orkestret, som har spillet en masse spændende job rundt omkring i hele landet. Der er, som Lennart selv siger, de har spillet i, ja, de er kendt over det hele, og spillet for festivaler til grusgrave. Og de har også været husorkester på det, der hedder Fællessang på Charlie. Men i dag er de i, ja, Lennart er på hjemmebane her i Holbæk, vi er i boksen. Mine damer og herrer, vi siger velkommen til Fede Finn og Funny Boys. Og tak til vores strålende konferencier, som har fulgt os hele dagen. Og folk, de kender ham sikkert bedst fra Kærlighed, hvor kragerne vender. Han var med om onsdagen på amatøraften. Nok om det, vi skal have en sang, der er 12 år gammel, som vi lavede. Ja, det er så 12 år siden. som blev meget populær. Den handler om noget, man skal kunne med hænderne, så når I sidder derhjemme i stuerne, sidder med jeres kaffekop, så kan I lige stille kaffekoppen, og når vi når til omkvædet, så viser Judy jer, hvad vi skal. Her kommer vores bud på en bilsang, den hedder Volvo B18 210. Vi så hinanden første gang i starten af 70. Du var 4, jeg var 7, havde meget der skulle læres. Tog en tur i dig, det var den bæreste plads. For at se hvad du egentlig kunne, vi gav den fulde gas. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg elsker dig. Vi voksede op sammen, både dig og mig. To ture ud til Saxe Strand, du kørte den lange vej. Og når vi rullede hjem igen, vi slog et smut forbi. Tanken ned på Oldervej, fyldt på for 110. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, Gud, jeg elsker dig. Gaver, du fortjente hver en. Make-up til din undervogn, min lille øjesten. Vi vil følge sad hånd i hånd fra nu til evig tid. Jeg siger det her, jeg har sagt det før, du er min kærlighed. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg elsker dig. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg elsker dig. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg elsker dig. Yeah! Jamen det lykkedes efter 3 måneders pause, eller 4 måneder, hvor meget det er siden vi har spillet sidst. Så jeg har fået råskæg siden sidst. Og vi har også en sanger inde med, og hende kender I garanteret fra fjernsynet. Hun er lige i gang med en helt ny stak optagelse af De Unge Mødre. Godt, Lennart. Jamen, sådan er det. Judy Glosted, også tidligere spræktalmeister i Cirkus Banevejs. Hun er rigtig ked af det for tiden, fordi hun er blevet skilt. Hun lever et helt almindeligt single-liv. Og det har vi skrevet en sang om, som blev et stort hit i 2019.
Den hedder Jeg skulle aldrig have fortalt dig, jeg er single. Vi mødtes til en fest hos en veninde. I fredags da hun fyldte 40 år. En større klovn end dig bliver svær at finde. Du tædede dig som en på 4 år. Du prøvede på at score, men ak en præstation. Til gengæld Så har vi slet ikke præsenteret vores mand over på fløjen. Han spillede i gennem 18 år med et meget, meget kendt orkester, der hedder Walkers. Han hedder Torben Eilersen, og han er også rigtig ulykkelig for tiden. Tænk jer en gang, 6 gange er han blevet steriliseret, og hver eneste gang han kommer hjem fra sådan en sterilisation, det var svært at sige, så er konen gravid. Så der er et eller andet helt galt. Men nu tager de hele tappen. Det bringer os frem til den sang, vi skal synge nu, der handler lidt om at være ensom og på dating og på Tinder og meget andet. Den hedder Hun gør mig seksuel. Helt fornuftigt, og hun passede min profil.
efter mange år som gift. Ville gerne møde en, som gav det sidste pift. Hun snakkede om din og dem og ferien sidste år. Pludselig kunne jeg mærke et par hænder på mit lår. Men hun var alt for seksuel, og hun kom fra Helsingør. Ville gerne helt i pres, op og ned i min madras. Men sådan en som mig, måtte banen takke nej. Så jeg cyklede hjem til Løbevej. Stemmen går i overgang. Vi har også spillet i 20 år. Så der er vel ikke noget at sige til det. Nu skal vi til vores sidste sang. Det skal vi vist ikke sige noget om. Men man ved aldrig, om vi synger på sidste vers. Det er nemlig sådan, at i disse coronatider, der kan vi jo gå og smitte hinanden her med den næste sang. Det er jo blevet meget moderne at have en coronasang med, så det har vi også taget med til i dag. Og det er måden at få det på. Det har Judy i hvert fald prøvet. Den hedder "Gider du at give mig et kys?" Det er længe siden vi har set hinanden, så nu sidder jeg og venter på dit fly. Og jeg maskinen den er landet, så jeg glæder mig til vi skal ses på ny. Se, der kommer han, den mand som jeg har ventet. Han er savnet hård, mens måneder er gået. Om lidt, når hans bagage den er hentet, vil jeg kramme ham og spørge ham om noget. Gider du at give mig et kys? Bare lige fordi jeg har lyst. Lad mig få det kys, som jeg har ventet på at få. Gider du at kysse lidt mere? Jeg vil nemlig gerne have flere. For du er det allerbedste, man kan kysse på. Du har på havet, men er ængstelig, når vejret bliver for slemt. Og jeg tilstår, jeg har ikke ro i maven, før du er der.
kys. Bare lige fordi jeg har lyst. Lad mig få det kys, som jeg har ventet på at få. Gider du at kysse lidt mere? Jeg vil nemlig gerne have flere. For du er det allerbedste, man kan kysse på. Gider du at give mig et kys? Bare lige fordi jeg har lyst. Lad mig få det kys, som jeg har ventet på at få. Gider du at kysse lidt mere? Jeg vil nemlig gerne have flere. For du er det allerbedste, man kan kysse på. Tusind tak for i dag. Fede finder Funny Boys, desværre kun 3 i dag, normalt 5. Ja, så er der næsten gået 2,5 timer. Det går stærkt i godt selskab. Nu er vi godt her på TV Vestjyllands vegne, og boksen i Holbæk har lov til at sige tak til alle jer, der kiggede med. Og jeg vil sige, at programmerne, som optagelserne, som der er lavet i dag, bliver lavet til programmer, som bliver sendt tirsdag, torsdag og lørdag. Det er på Tegnsprogskanalen, og det er kl. 21.30. Og udsendelserne, som vi har lavet i dag, blev sendt den 23. i 3. tirsdag den 23. i 3. kl. 21.30 på Tegnsprogskanalen. Men du kan også se det hele en gang mere, hvis du har lyst, enten på YouTube eller på TV Vestjylland på Facebook. Jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak for i dag, forhåbentlig på gensyn, og vi runder udsendelsen her af med Brian Nygaard med nummeret Flyv Prinsesse. Flyv prinsesse, må din vej.
man selv.